Værsgo. Er det godt kørt? Goddag, folkens. I dag der er vi på skole i Herning. Altså, det vil så sige, at vi er fri nu. Så jeg har simpelthen taget til Silkeborg efter meget regn. Jeg skal prøve at køre. Jeg tror, jeg kører Vesterskoven og Silkeborg, Nordskov. Og så prøver vi at se, hvordan de har, når det har været så godt her. Jeg har jo kun prøvet, mens der har været knastørt. Så det glæder mig lidt til at se, hvordan de jyske spor de har det. Ja, som vi jo nok godt ved, så er der jo sådan jævn langt op til toppen igen herovre i det mørke Jylland, og jeg har taget lys med. Så det er nok ikke opkørslen, vi kommer til at fokusere på i dag. Til højre også. Hvis der er noget, de kan finde ud af herovre, så er det fandme at bygge op, der virker til farten. Det må jeg give dem. Nu kører jeg den blind siden sidst jeg kørte den, og det vil sige, at de der hop der, de var ikke på samme måde sidst. De var der næsten slet ikke. Og det er de altså blevet meget bedre til. Nå, jeg sagde godt nok nu om, at der ikke ville komme op af i den video her. Men de har jo sådan en lille en her. Så lad os se, om vi kan komme op i de her strenge conditions. Det kan godt lade sig gøre i dag. Vi tager lige snigeren her. Sådan en halv straffelinje. Og det var måske også forkert vej. Nå, der er nedkørsel her. Wow. Rigtig fint. Det er sjovt nok alligevel. Selvom den er sådan lige, når den er våd med de der rødder der, de er meget gatlagte, må man sige. Der kommer måske nedad her, er det det jeg ser, efter 20 minutter opad. Det vil da være bare lidt lækkert. Og hvad på linsen der. Håber I kan se nu, ellers så må jeg da være med at se video. Der er ikke andet for. Så må jeg se den fra Trail Cup. Der gik det sådan meget godt. Så.
Det var ikke meget. Men kan det så passe, det er Danmarks længste, man kommer op til nu? Det ved jeg ikke. Yep, så kommer Danmarks længste her. Den er god indtil videre. God bruse, en af slagsen. Vi kan godt køre videre. Blød der i siden. Der kommer regnen også. Lynjakken. Det var så en meget kort en af slagsen, det der kunne jeg se her. Eller hvad? Nej, vi fortsætter sgu. Den her
Okay. Nu er vi altså ikke i Danmark mere, nu er vi på Færøerne, mand. Alt det der tog, der er der. Hvis I har set min brune video, der kom ud her. Det er faktisk den her dag, hvor den blev filmet. Onsdag den 4. tror jeg det er, 5. Sgu noget mere. Lækkert lige i skoene, du. Også nedkørsel her, tror jeg. Jeg er for langt ned på Sjællander. Wow. Det var lidt snyd, det der bremser helt meget rundt i svingen. Så er det snart blevet vandpause. Jeg mener, der er vand hernede ved søbadet. Der var 3. Risky. Det føles bare så, om det rammer af en bremse, når jeg kører ned i den her grus der. Der er ikke så mange hernede i dag, synes jeg. Så kører vi nedad. Stadigvæk ude i Vesterskoven. Jeg tror nok den sidste nedkørsel på det her spor. Så jeg kører over i Nordskov bag, lige her flugt bag, når jeg kommer ned. Det er stadigvæk meget svært at få kørt skiverne rene. Jeg bruger dem bare ikke særlig meget her på Vesterskoven. Så kunne man køre igennem der. Nå, jamen, jeg ved ikke helt, om der er nok godt video, fordi der er problemer med meget vand på skærmen, har jeg mærke til. Så vi må lige se, men ellers så tusind tak for at I så den her video. Husk at følge med på kanalen, like og subscribe, så vi ved det. Skriv gerne en kommentar, hvis der er noget I vil vide. Jeg prøver at svare på alt hurtigst muligt. Og så ja, håber I kunne lide videoen. Vi ses i næste. Det kan godt være at Nordskov også, ja, den kommer fra sig selv, ja. Så Nordskov video, den kommer fra sig selv, der kører jeg over nu. Så ja, det er godt. Ses på sporet. Den var blød der i siden.